Jeg hedder Carsten Rønde, og jeg driver Trier Vestermølle lidt nord for Aarhus. Vi har en økologisk produktion, hvor vi laver 3500 slagtesvin. Vi har 220 hektar, så har vi 35 ammekøer med opdræt. Det er sådan det, vi får tiden til at gå med. Jeg har valgt Klasen. Den har nogle rigtig gode egenskaber til det, vi skal bruge den til her på bedriften. Vi har økologisk gris, hvor de går på dybstrøels og leverer 1200 tons dybstrøels til biogasanlæg. Og den har nogle gode drejeegenskaber, så vi kan komme ind og ud af halleren i forhold til en traktor med frontlæsser. Der er den nummer et at komme rundt med. Den måde, vi kører med og skal have dybstrøels med, nu er det jo ikke fordi, der er så stort et lag. Vi morer ud hver 6. uge og tømmer stallene. Men den powerkraft, den har, det er rigeligt fint til det dybstrøels. Her på bedriften gør det, at når vi skal køre møget dybstrøelsen i de her containerkasser, det gør, at vi kan have 2-3 kasser til at stå udenfor, og den er bare snild at komme ud og ind med. Og det er den styreegenskab, at den har, at vi kan fylde det. Den drejer jo først på midten, knækker på midten, og så tager den baghjulen med. Og det gør, at vi rigtig let kan komme ind og ud af de haller, vi har. Og især når vi kommer med en big ball, og man skal ind af porten. Den knækker bare og kommer ind, så det er et kæmpe plus. Jamen, teleskopfunktionen er eminent. Nu kan vi så også bruge den til at sætte halm ind, og det vil sige, at vi kan have lidt mere halm i halmlagen. Også når vi skal trykke de her store container med dybstrøels, det gør, at vi kan lægge armen ind over og få det trykket godt i forhold til en frontlæsser. Udsyn fra kabinen er eminent. Jeg har jo prøvet lidt andre læsser, og det var absolut Klasen, der har det bedste udsyn. I det hele taget funktionen på joysticket er rigtig godt. Både med overfald og med udskud. Det ligger godt i armlægen. Det, jeg er allermest glad for i forhold til frontlæsseren, det er jo, at den er snil at komme rundt med. Og det er jo arbejdsbesparende i forhold til, at jeg skal bare køre ud med en traktor. Forhandleren er Traktor Høst i Grundfør, som ligger 3 km herfra. Så det kan næsten ikke være tættere på. Og maskinen er leveret her i marts måned. Vi har også andre maskiner for Klas. Vi har skårlægger, vi har høvender og vi har storballerive for Klas. Jamen, når først man har sådan en maskine, så er det ikke kun til at måge ud. Så er det til alt muligt andet. Vi kommer hjem med et læs hø, sætter ind med den, frem for at spænde traktor og frontlæsser af. Vi kører ikke med den på vejen. Der har vi så traktor og frontlæsser. Så på den måde, så bruger vi den så til at stakke hø. Og der er det fint med teleskopvarpen. Jamen, storsække, der skal i såmaskinen, er jo lige pludselig også blevet den maskine, der kører der. Så ja, den kan bruges til mange ting.